Det betyder meget. Det har hjulpet mig til der, hvor jeg står i dag. Jeg kunne ikke have stået her i dag uden den gruppe overhovedet. Og der ville stå, ja, gammel service, gamle glas, vasketøj over det hele. Ja. Og det er sådan, det ville se ud, hvis ikke jeg havde det her tilbud. Selvom man har en dårlig dag, så kunne man godt komme derud alligevel og lige få glemt alle de dumme ting, fordi man ved man bare, om man så går og er ked af det derude, det er lige meget, det ved de andre godt, så skal man bare have lov til at gå og hygge sig alligevel, og det var rigtig rart for mig at være en del af i hvert fald. Danielle, Randi og Rikke har alle søgt hjælp og støtte hos Socialpædagogisk Vejledning i Nygård, og for dem har det haft en afgørende betydning for det liv, de har i dag. For jeg var meget indelukket. Jeg havde det ikke så godt psykisk, og synes egentlig bare, at jeg skulle passe mig selv. Så jeg var ikke helt tilfreds med at skulle komme i den yngre gruppe der, men det viste sig, at det var faktisk rigtig rart at komme ned og snakke med nogle andre unge, der heller ikke havde det helt så godt. Ja, så det var rigtig godt for mig at komme derned. Det betyder rigtig meget, at man sidder sammen med nogen, som er samme sted som en selv, som forstår, når man siger nogle ting, hvor de tænker, ah, du er sgu ikke normal, det er da bare lige at stramme dig an og tage dig sammen. Men når man siger de ting, man er udfordret med, så er de 100% med en, og man får ikke noget fordømmende blik eller dumme bemærkninger igen. Så det er guld værd. Jeg synes, jeg får ret meget ud af det. Jeg synes, der mangler noget støtte til voksne, der har ADHD. Noget mestringsstøtte for at kunne håndtere det at have ADHD og de udfordringer, det fører med sig. Så jeg får ret meget ud af at være i gruppen, fordi de andre, de ligesom går med samme tanker og samme problematikker, og så kan vi ligesom forvente, jamen, hvad gør de ved det? Hvad gør jeg ved det? Er der nogle løsninger? I Nygård kan borgere i Helsingør søge råd, vejledning, støtte og hjælp til at klare hverdagens gøremål. Jamen det er vigtigt, fordi at folk med ADHD har brug for nogle mestringsstrategier til at kunne håndtere en hverdag med ADHD. ADHD, det er noget, som man ikke kan se. Det er et usynligt handicap, og det er ikke betinget af tale eller IQ eller alle de her andre ting, men det går ind og påvirker vores hverdag rigtig, rigtig meget. Plus at det er ret tabubelagt, så det her det er et sted, hvor vi kan komme til orde, uden at vi får forskellige markader i hovedet, der hedder doven eller ugidelig eller umotiveret og alt muligt andet, som vi tit bliver mødt med ude i samfundet. Og derfor er det super vigtigt, at vi har hinanden til ligesom at kunne spare med. Det at komme og være blive genkendt og sådan husket fra sidste gang, og sådan, det var rigtig rart, og altså, vi snakkede om mange af de ting, der måske gjorde lidt ondt, som man måske ikke kan snakke med sin ellers. Ja, jeg har en rigtig god familie, men det var rigtig svært at snakke med familien om nogle af de ting, der måske ikke er helt sjovt, og det kunne man gøre der i gruppen, og få grædt ud, og uden at det var noget pinligt at skulle snakke om, og Hvorfor er det vigtigt, at sådan et tilbud her eksisterer? Jamen, det er vigtigt, fordi at man kan ikke selv, når man står i sådan en krisesituation i sit liv og har fået konstateret ADHD, så kan man ikke rigtig selv finde ud af, hvad vej man skal gå, fordi man har haft en masse sygdomme, og man har haft en masse stress, og man er hele tiden bukker man under. Man er aldrig sådan stabil, så hvis man ikke har det her tilbud, hvor der er andre, der sidder og har det lige sådan, så er det svært at rykke sig som menneske og som person, og så står man i stampe, og så risikerer man jo at bare ende som en eller anden, ja, i systemet, eller hvad man kan kalde det, ikke? Sidde fanget, og så er der afvikling i stedet for udvikling. Ja. Ja, det er rigtig vigtigt, at der er sådan nogle tilbud her, og især når man er over 30 år bliver betragtet som gammel, fordi der er intet hjælp at hente nogen steder. Og det er enormt vigtigt, at der er det,
fordi det kan man ikke klare selv, og man er nødt til at snakke med nogen, som har forstand på det. Og når man selv lige har fået det, så har man jo ikke forstand på noget som helst. Så man jo, kan man, jo, man kan gå ind og læse om det, men det giver ikke det samme. Nej. I Nygaard kommer der personer med betydelige fysiske, kognitive, psykiske eller psykosociale funktionsnedsættelser. Herunder sindslidelser og særligt svære følger af eksempelvis alkohol eller stofmisbrug. Og vi kan tilbyde en meningsfuld støtte, typisk en gruppestøtte, hvor man kan komme med i et gruppetilbud. Og så kan man supplere det med noget individuelt, hvis der er behov for det. Der er også nogen, som overvejende måske får individuel støtte i starten, og så kan de måske senere komme med i en gruppe, hvor man kan møde ligesindede, som måske har den samme udfordring som en selv. Og så kan man støtte hinanden, og derigennem også få et netværk. I Nygaard ydes der hovedsageligt vejledning og støtte gennem grupper og med en rehabiliterende tankegang. Borgerne skal altså selv være aktive, involverende og tage ansvar for, med den nødvendige støtte, at udvikle kompetencer til at mestre deres hverdag. Hvorfor er det vigtigt med sådan et tilbud her? Og fordi, det er vigtigt, fordi at der er rigtig mange mennesker, der sidder i deres egen bolig og ikke har nogen hverdag, som giver mening for dem. Og det vil vi gerne være med til at understøtte, at man får en meningsfuld hverdag. Men jo, det betyder rigtig meget for mig, fordi at jeg ser det som et rigtig godt værktøj til at kunne hjælpe, altså faktisk bruge det som hjælp til selvhjælp i hverdagen, for at kunne få have styr på de ting, jeg skal have styr på primært derhjemme. Stefan kom til socialpædagogisk vejledning for 1,5 år siden. Her har han været en del af gruppen for personer med ADHD. Hvordan ville dit liv se ud, hvis ikke det her tilbud eksisterede? Det er faktisk meget nemt at svare på. Det vil være meget kaotisk. Igen, hvad det hedder, så vil jeg vende tilbage til det med at kunne få få ordnet de praktiske ting derhjemme. Jamen, det vil jeg ikke få gjort, og ja, der vil ligne, for at sige det på en pæn måde, et bumpet toilet derhjemme. Hos socialpædagogisk vejledning tror de på fællesskaber, og det er der også netop gennem gruppeterapien og samtaler, at de har de bedste resultater. Jamen, vi sidder og snakker. Vi snakker om, hvordan det går, og hvordan vi har haft det, og hvad vi har haft af udfordringer, om vi er sure, eller om vi er glade, eller om vi har været udfordret specielt. Så sidder vi sådan bare og snakker sammen og sparer med hinanden. Og i gruppen der, de var meget forstående, og ja, og så kunne man lægge det til side, når man gik hjem igen, og man skulle ikke forholde sig til, at man lige har siddet og snakket om nogle ret tunge ting, men man har alligevel fået det læsset af et sted. Ja. Socialpædagogisk vejledning åbnede i 1994, og har de sidste 2 år haft base her i Nygaard. I dag søger omkring 150 personer støtte og vejledning i lokalerne i Nygaard. I øjeblikket så går jeg på HF og er med i noget frivillig forening. Så havde jeg nok brugt noget mere tid der. Jeg havde nok manglet det rigtig meget, fordi vi har ikke rigtig nogen ADHD-grupper her i Helsingør ellers ud over det her. Hvordan ville dit liv se ud, hvis ikke det her tilbud eksisterede? Det tør jeg ikke tænke på. Ej, det havde selvfølgelig set anderledes ud. Fordi at stå med sådan et stort problem og udfordring og en ny titel lige pludselig, uden at vide, hvor man skal gribe og famle, det er jo rigtig svært. Og der ikke er nogen, der kan hjælpe en og fortælle en, hvad vil det sige at have ADHD? Så uden den her gruppe, så var jeg slet ikke nået så langt i dag.
Fordi de giver rigtig meget de andre i gruppen, som jeg kom og var helt blank og var fuldstændig ny, gammel og nyudklækket af ADHD'er. Og alle de andre, de var unge og havde været der for mange år siden. Så de havde rigtig mange gode råd og ting til mig, hvor de så kunne støtte mig i det, og jeg kunne tage det til mig og bruge det. Ja, jeg havde nok været rigtig meget indlukket og været rigtig ked af det og deprimeret, fordi at det har virkelig hjulpet at ja, komme ud og snakke med dem, og vi var jo også ude og gå ture og sådan noget, og sådan, så det ikke bare blev kun sådan en rigtig gruppe noget, men vi lavede også mange hyggelige ting. Når vi lige har siddet og snakket tunge ting, så var vi også lige ude og få noget luft og ja, få nogle venskaber og skabe nogle bånd på den måde også, så det var meget hjælpsomt for mig i hvert fald. For Danielle, Randi, Rikke og Stefan, der har de kunnet varetage deres udfordringer og øge deres livskvalitet efter at have søgt hjælp hos Socialpædagogisk Vejledning i Nygård.